Hvad er det perfekte menneske? Løssluppenhed, kærlighed, sundhed, barmhjertighed, indre ro. Her er vores bud på det perfekte menneske. Det perfekte menneske klipper. Hvorfor klipper hun? Fordi hun har lyst. Det perfekte menneske klipper skævt. Hvorfor gør hun det? Fordi hun er løssluppen. Det perfekte menneske er løssluppen. Det perfekte menneske har en kæreste. Han har en kæreste. Hun har en kæreste. De holder i hånden. Se på dem. Det er kærlighed. Det er ægte kærlighed. Det perfekte menneske har venner. Det perfekte menneske spiser med sine venner. Det perfekte menneske har venner. Hvad spiser de? Fisk. Fisk 2 gange om ugen. Det perfekte menneske kan godt lide fisk. Det perfekte menneske dyrker motion. Se på hans krop. Han løber. Det perfekte menneske ryger ikke. Han ryger ikke. Det perfekte menneske er sundt. Det perfekte menneske tænker på andre end sig selv. Det perfekte menneske er barmhjertigt. Det perfekte menneske er i ro. Sindet er i ro. Det perfekte menneskes sind er i ro. Det perfekte menneske hviler i sig selv. Det er trygt. Det perfekte menneske er trygt. Hvordan hviler hun i sig selv? Det perfekte menneske har accepteret den hun er. Hun er sig selv.